var jeg her. I forrige uge, der oplevede jeg det lidt uheldigt, at jeg hørte en af de andre publikummer sige, jeg håber en af dem, han er pisseringe. Og det er den hjernedøde ting at sige, fordi du tager ud til et comedy show for at kede dig. Det svarer sådan lidt til at tage Tivoli og tænke, jeg håber rutsjebanen er i stykker i dag. Eller hvis man tager ud på en restaurant, så bare tænke, jeg håber jeg kan få noget madforgiftning, for jeg har bare lyst til at ligge og skide i en uge. Jeps. Men hvorfor vil jeg gerne være komiker? Det er der flere grunde til. Den ene grund, det er, at jeg vil gerne være kendt. Ikke sådan rigtig kendt, sådan ligesom Thomas Warberg, mere bare sådan noget, folk de ved godt, hvem jeg er, men de aner ikke, hvad jeg hedder. Og grunden til det er, det gør, at jeg synes, det lyder lidt mærkeligt, men jeg kan godt forklare det. Det er fordi, jeg tit har prøvet det, at folk de har sagt til mig, du ligner ham, der er den sjove tykke. Og i virkeligheden er det jo bare en lidt sød måde at sige, Morten, du er fandme tyk. Og så har jeg en anden grund til, at jeg egentlig også gerne vil være komiker, det er for at lukke røven på en skolekammerat, der hedder Christian. Fordi i forbindelse med, at det var jul, så sagde han, hvad han havde fået i julegave, og så lavede jeg en joke om det. Så fortalte jeg ham, hvad jeg havde fået i julegave, og så lavede jeg en joke om det. Og hans svar det var, du bliver fandme aldrig komiker. Og det skal han fandme ikke bestemme. Også, fordi det, der gør det virkelig nederen, ikke? Det er den samme mand, i forbindelse med at blive gift her i sommer, så sender han besked til mig. Jeg hører, du er blevet gift. Tillykke med det. Hvad hedder han? Så det, der gør det virkelig nederen, ikke? Det er, at han har mødt min kone. Men jeg er som sagt gift, så det betyder, at jeg på et tidspunkt har været forlovet. Lige da jeg var blevet det, så tog jeg til København for at besøge mine venner og ligesom fortælle ham det. Men så sidder hans kæreste og ser et tv-program, der hedder Dagens Mand. Til dem, der ikke kender Dagens Mand, så er det sådan et dating-show, hvor der er 20 lidt desperate, ret meget, jeg har været single for længe piger, som står rundt i et panel. Og så kommer der en tilfældig fyr ind, eller han er ikke tilfældig, altså han har selv meldt sig, de har ikke bare gået og hapset en fyr og sagt, nu skal du være med i vores dating-show. Men så kommer han ind, og så kan han vinde en date med en af dem. Og så det starter med, at verden Pelle Venegård, han ligesom byder velkommen og siger, hej, lad os få pigerne ind i studiet. Så kommer pigerne ind, så siger han, hej piger. Så siger de, hej Pelle. Og så står de bag ved hver deres pult og drøber om kap. Ja. Det der så sker efterfølgende, det er, så kommer den her stakkels fyr ind, og så kan man bare høre, og så er der måske halvdelen af dem, der har trykket nej tak. Så går Pelle selvfølgelig hen og spørger, hvad er der galt med ham? Så er der måske en, der siger, at han har den forkerte farve øjne. Så er der en, der står lidt og vifter med en arm, så går Pelle hen og snakker med hende. Det kan jeg godt stikke. Hans ene sko er bundet lidt mærkeligt. Og der er det måske vigtigt lige at pointere, at de her piger, de har ikke lige verdens bedste realitetssans. Ja, men i hvert fald, hun sidder og ser det her program. Og så siger jeg så, Claus, nu skal du høre her, jeg er blevet forlovet. Og så siger hun bare sådan ud af det blå, ved du hvad Morten, det kunne være virkelig romantisk, hvis du var med i Dagens Mand. Og din kæreste, hun så var med i panelet, og hun så valgte dig, og I fik en date sammen. Og det må jeg jo ret i, det var sgu da lidt romantisk. Så det kommer jeg hjem, så siger jeg det til min kæreste. Prøv at høre, Mia, hun har foreslået det her, vi tager med i Dagens Mand, så vinder vi hinanden. Så kigger hun bare på mig og siger, jeg vil ikke få noget vel, skat, men hvis jeg havde været med i Dagens Mand, og du kom ind, så havde jeg bare sagt, ja, bum bum, siger jeg så. Det er jo meningen, at vi snyder. Vi kender hinanden i forvejen. Ja, skat, det ved jeg godt, men du er altså ikke særlig lækker. Du ligner måske mere bare ham, der er et sjovt type. Men afslutningsvis, der kan jeg lige sige, at hvis nu der sidder nogle af pigerne blandt publikum og tænker, det er sgu da, han er sgu da meget lækker. Ham vil jeg da egentlig gerne have med hjem i aften. Så kan den drøm gå i opfyldelse for kun 623,5. Det kan godt være, at jeg synes, det måske er et lidt mærkeligt beløb, men det hænger sammen med, at min kone hun forsøgte at lege mig ud til en af sine veninder for 600 kroner for et par år siden. Og så de 23,5, det er fordi, der er noget, der hedder inflation.